velkommen til min strikkepodcast, Strik og Musik, som handler rigtig meget om strik og en lille smule om musik. Jeg har flyttet mig et nyt sted hen i dag, og det er fordi, at det bord, jeg sidder ved, der ligger ret mange ting, og det tænkte jeg ikke, at jeg kunne have ude ved flyglet i dag. Så nu prøver jeg her, og så satser jeg på, at jeg stadigvæk kan få vist jer tingene, så I kan se den, og at lyset ikke driller alt for meget. Og ellers så må vi bare hygge os med det. Jeg har nogle færdige ting, jeg gerne vil vise jer i dag. Jeg har et par ting på pindene. Og så har jeg også en giveaway, som vi skal snakke lidt om i slutningen af programmet. Fordi det er jo faktisk sådan, at der er så mange af jer, der har trykket abonner herinde på YouTube, at vi har rundet de 1000. Og jeg har faktisk også rundet 1000 følgere inde på Instagram. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Det er helt vildt fantastisk, at I har lyst til at følge med. Og jeg er bare så glad og taknemmelig. Så tusind tak. Og rigtig hjertelig velkommen her til jer, der har lyst til at kigge forbi. Nu skal vi snakke om strik. Jeg starter med det eneste, jeg har fået af pindene, som ikke er strømper. Fordi jeg kan lige så godt advare jer at sige, det er strømpenørde år for mig. Og jeg bliver jo så super glad, når jeg ser alle de dejlige billeder, I lægger op af jeres strømper ind på mit hashtag strik og strømpemusik. Og der er jo giveaway i den, kan jeg lige indskyde, i den samstrik, knit along, hvad man end vil kalde det, en gang i kvartalet. Så sidste gang træk vi en vinder, og så trækker vi en vinder igen til juni. Så jeg viser ikke i dag, hvad præmien er, fordi der kører vi den anden giveaway, den der med de 1000, I ved. Så nu får I det eneste FO, finished object, som ikke handler om strømper. Og det er det her. Et halsterklæde. Fordi min yngste mus, hun elsker Harry Potter. Og hun fik Harry Potter outfit i julegave, og hun kan tegne lyn i panden, og altså alt er bare lykke, når det er Harry Potter. Så hun skal selvfølgelig også have sig et halsterklæde. Som man kan se, det er allerede godt brugt. Det har været på pinden helt vildt lang tid, fordi ja, det ved jeg ikke. Jeg kunne bare ikke rigtig tage mig sammen til det, og så har jeg måske også været sådan lidt, det er ikke for at være snobbet eller noget, men jeg har strikket det i akryl, og jeg synes ikke, det gled så godt på min pinde. Jeg strikkede dem først på nogle Chagu bambus, men da jeg så skiftede til, jeg har sådan nogle lidt kortere, for jeg har strikket det rundt. Det er sådan en tube. Og så syet sammen i begge ender. Så skiftede jeg. Jeg har sådan nogle korte Adi Lace, sådan nogle klik. Så var det bedre. Så blev det okay. Så blev det færdigt. På ret kort tid. Men inden da. Ja. Jeg har strikket det i akrylgarn fra Hobby. Fordi jeg havde da også sådan lidt, skal jeg bruge mange 100 kroner på at strikke et tørklæde, som mest er klædet ud? Nej, det tænkte jeg ikke. Og så fandt jeg nogle gode farver i Hobbies akryl. Og så kan man så sige, at måske skulle jeg bare have strikket det i det garn, som de anbefaler i opskriften. For hun går med det hele tiden. Men altså, det er jo dejligt blødt, og så er det nemt at vaske. What's not to like? Opskriften har jeg fundet i et af Maries idéer, og jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad nummer det var, så det skriver jeg lige hernede. Der findes jo den der bog med alle mulige forskellige opskrifter fra Harry Potter, og ugler og hunde og jeg ved ikke hvad, alt muligt. Og der er også de her tørklæder. Og der var opskriften på dem i Maries idéer. Jeg har ikke fulgt maskeantallet, fordi jeg synes, det blev for bredt til hende. Hun er ja, knap 10. Så jeg har slået færre masker op, men stadigvæk strikket rundt, og så har jeg brugt målene for striberne. Og så ellers bare strikket, indtil jeg synes, at nu var det langt nok og passede til hende, så hun kunne slå det om på den der måde, som det skal være, sådan over den ene skulder og ja, alt muligt halløj. Så det er ligesom Harry Potter. Tørklæde. Ja. Jeg har noter hernede, så hvis jeg kigger ned, så er det bare fordi, jeg skal være sikker på, at jeg husker at sige det hele. Fordi mit mål i 2021, det var jo, at jeg skal strikke 21 par strømper.
Og så sad jeg i december og lavede en plan over, at hvis jeg så strikkede det par strømper i den måned, og det par strømper i den måned, og to par strømper her, så kunne jeg sagtens nå det. Så skete der bare det for mig, at jeg ikke rigtig kunne holde op med at strikke strømper igen. Så jeg er faktisk nået mit mål nu. Fredag den 16. april om aftenen, der lukkede jeg af for strømpepar nummer 21. Så der i introen i dag, så kan I se en ordentlig bunke strømper. Der ligger 21 par strømper, og der mangler faktisk et par, som også er færdige. Men det var dem der, som jeg fortalte om sidste gang, der blev givet i gave. Så dem har jeg ikke. Så jeg har faktisk 22 færdige par, og så har jeg 3 par på pindene måske. Og det er faktisk kun fordi, jeg har holdt mig selv lidt i nakken, fordi jeg kunne godt tænke mig at blive færdig med noget af det, jeg havde på pindene, inden jeg slog op til noget mere. Ikke fordi man ikke må have meget på pindene, men jeg trænger bare lige lidt til at få ryddet op i mine projektposer, kan jeg mærke. Sådan lige for, ja, for at få lidt ro på. Sådan at få lidt overskud i hovedet, tror jeg. Så masser af færdige strømper i dag. Hvad har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 færdige par. Så skal vi ikke bare se at komme i gang. Det første par, det er et teststrik. Jeg teststrikkede faktisk også for Mette sidste gang, men nu har jeg fået lov til at prøve igen. Og de her, de hedder Havestien-strømper. Hun har jo sin by Garnkøbing, hvor hun så har alle mulige gader og sådan noget, og så er hendes opskrifter, ja, de er opkaldt derefter. Jeg synes simpelthen, det er så hyggeligt, og der er sådan nogle flotte tegninger til, som hun laver. Det er mega sejt. Så, dem her. Og den har også en marker. Og der er sådan en sød detalje på hælen. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan vise jer det. Altså, den er jo strikket i rib herop. Og så går ribben, den går ligesom ned i sådan en spids her. Og så, ej, det kan godt være, det er lidt svært at se. Vi prøver lige at se, om det er nemmere på den anden med de farver, der er på hælen der. En lille smule måske. Den går ned i en spids. Og så har den nemlig sådan et hulmønster sådan ved siden af. Det er altså ret fint. Det her, det er første udgave af opskriften, de er strikket efter. Så der var lige lidt her på hælen, hvor Mette hun lavede det om. Så den var vendt på en lidt anden måde, og de sidder lidt bedre. Men altså, jeg strikkede dem her til Ella, og de sidder perfekt på hendes fod. Og hun har glædet sig til, at jeg skulle podcaste i dag, så hun kunne få lov til at gå i den. Og det er jo fantastisk at have en familie, som bare er så strikkeværdig, og de bare gider at gå i det, som man laver til dem. Det synes jeg er så fedt. Og der er glimmer i. Hvis nu jeg laver det lidt tættere på, så kan det være, at jeg kan se det. At det glimter. Det garn, som det er strikket i, det er fra Langjerns, deres Mille Colori, og farven den hedder 0052, og er sådan regnbuefarvet. Jeg kan godt se, at det skifter farver, og det er sådan lidt regnbueagtigt, men det ved jeg ikke. Altså for at være helt ærlig, så er det lidt for festent for mig til at være en regnbue, det her. Men jeg synes, det er pænt, og Ella er glad for det. Og så har jeg lavet rib, og jeg har lavet tog i Arvetta Classic i den farve, der hedder 255, og det er Limelight. Fed gul farve. Altså, jeg var ikke sådan super imponeret af det her garn. Det der Mille Colori. Og jeg ved ikke helt om det er, fordi jeg synes farveskiftene ikke er sådan super fede over det hele. Og jeg bare måske var lidt skuffet over, at det ikke var sådan en Malene Pang-regnbue. Som jeg egentlig synes, sådan, når man bare kigger på nøglet, så ser det faktisk sådan ud. Men man kommer bare aldrig sådan rigtig derhen til, hvor det er. Ja. Og det ved jeg ikke. Fordi jeg har strikket. Det minder lidt om det her Magic Tweed, hvor det er sådan entrådet. Men Magic Tweed synes jeg er mega lækkert at strikke i. Det her, det synes jeg var sådan lidt, og det splittede lidt og var sådan. Så. Men altså, det er super lækkert, når man får det strikket op, og det er færdigt, og når det så er vasket, er det dejligt blødt. Så, what's not to like? Men sådan for at være helt ærlig, så er det nok ikke det, jeg køber igen.
og lige så gerne strikke i noget andet. Ja. Så er jeg jo med i The Handmade Sock Society. Helen Stewart, Curious Handmade, hun laver, hvad er det, hendes fjerde Sock Society er det. Jeg har ikke prøvet at være med i det før, men har set det hos andre podcaster, og følte mig vældig inspireret af det. For det er sådan lidt en slags sådan mystery knit along på en måde, hvor man melder sig til, og så får man 6 strømpeopskrifter. Men man ved ikke, hvad man får. Man får en om måneden, ja, i så 6 måneder. Og det startede her i februar i år. Og det er jo ikke fordi, jeg tror sagtens, man stadigvæk kan nå at melde sig til, og så får man jo bare de 3 første, som allerede ligger der, og så de næste vil så være et mysterie. Det synes jeg er super sjovt og spændende, og jeg har været vildt begejstret for opskrifterne indtil videre. Ikke dermed sagt, at der ikke er noget, der har drillet mig, men jeg synes, de er så flotte, det må jeg bare sige. Og det første par, Curling Mist Socks. Jeg håber sådan, at I kan se det ordentligt, fordi jeg sidder lidt fra en anden vinkel, end jeg plejer. Så jeg ved faktisk ikke. Jeg håber, I kan se det hele. Og den har også en marker. Prøv lige at vise jer det lidt tættere på her, så I kan se selve strukturen. Og så går den ned med en hælflap, hvor der også er rib. Indtil videre har de været med hælflap alle sammen, så jeg tænker, det er nok bare hendes stil. Og det er fint for mig. Sidder godt på min fod. Nogle gange, hvis jeg gerne vil have, at min hæl skal gå lidt hurtigere, så laver jeg bare en vendehæl med German Short Rows. Men her har jeg så vidt muligt fuldt opskriften. Bortset fra, at jeg faktisk næsten på den alle sammen har gjort skaftet kortere, fordi jeg kan godt lide, at de ikke er alt for lange mine strømper. Jeg bøvlede gevaldigt med det her. Den her rib. Fordi at det er som om, at mine rapmasker, nu, altså det er blevet meget pænt nu, men hvor det sådan, den ene bliver alt for løs, og jeg arbejdede lidt med at stramme her og stramme der, og nogle tricks og tips, vi havde fået i Charlottes medlemsklub. Og så var der en aften, hvor vi var til klub, og hvor hun snakkede om en anden måde at strikke vrang på. Jeg tror også, jeg nævnte det sidste gang. Og jeg tror nok, det hedder en østerlandsk vrang, og der er flere forskellige, der har vist det, så det vil jeg ikke gøre også. Og ellers så kan man altid gå ind og YouTube det og skrive østerlandsk vrang, hvis man gerne vil se. Så jeg travlede simpelthen hele, jeg tror jeg har strikket sådan en bid, travlede op og startede forfra. Og så strikkede jeg bare østerlandsk vrang i stedet for. Og så synes jeg faktisk, at det er blevet ret godt. Så det var jeg jo bare super glad for, fordi det er jo sådan mega crispy her. Det ser altså fedest ud, hvis så det ikke er sådan lidt en flappet ret, vel? Dem har jeg strikket i garn fra et yarn. Det her. Og det er noget fra det, hvor de har sådan noget, der hedder It's Your Luck. Og så får man, køber man 3 fed. Det havde Dorte fra lige en omgang mere. Det havde hun købt. Men i nogle farver, som ikke lige var hendes stil. Men de var mega meget min stil. Så jeg fik lov til at købe dem af Dorte. Og det er jeg bare glad for. Fordi prøv lige at se. Ja. Og det er deres It's for Socks base. Og så har den jo så ikke noget farvenavn. Jeg er sådan lidt, jeg gemmer lidt på det her sidste, fordi hold nu op, jeg synes, det er en vanvittig smuk farve, det her. Jeg er helt vild med den. Yes. Så er der også røde strømper af pindene. Tampen høje. Og jeg har strikket dem her. Altså, når jeg strikker tarm, så slår jeg 64 masker op. Og strikker jeg 55 omgange. Strikker en kilehæl. Og strikker jeg... Jeg tror faktisk også, han skal have 55 i foden. 55-60. Sådan noget deromkring. Det kan jeg ikke huske. Og så en bondtå. Det er efterhånden bare sådan, at han får strømper. Og den her gang, der var vi så lidt vilde. For vi har lavet kontrast i rib. Otto. Og det er jo ikke, fordi det er sådan en kæmpe kontrast, men altså, skal man heller ikke være alt for vildt, vel? Og det har jeg strikket i Aveta Classic, kontrasten. Det er den, der hedder Juicy Green, og den har nummer 279. Og resten er
opalgarn. Og det er jo simpelthen så fedt at strikke i sådan noget selvstrikende. Den her farve, den hedder 9904. Manly Man Socks. Lad mig så se, hvad skal vi så til? Jo, så kan vi tage dem her. Og der skal jeg lige huske at sige reklame, fordi der har jeg fået opskriften. Fordi at jeg har lavet et samarbejde med Jernbook. De spurgte, om jeg havde lyst til at være ambassadør. Og prøve lidt med deres jernklub og se, hvad de havde af opskrifter og sådan noget. Og så tænkte jeg, at det kunne jeg godt tænke mig, fordi jeg havde lagt mærke til, at de havde masser af forskellige sådan opskrifter af danske designer, hvor det var sådan både nogen selvfølgelig, der var meget kendt, men også nogen, som ikke var så kendt. Og det synes jeg var spændende. Jeg kan godt lide at lære nye strikdesignere at kende. Og så kan jeg også godt lide at prøve nogen, som ikke alle strikker. Det synes jeg er super, super spændende. Så derfor sagde jeg ja tak til det. Og de havde sådan et projekt, der kørte her hen over påske, hvor man kunne strikke noget, der sådan var påskeagtigt. Og nogen hæklede og strikkede påskepynt og gjorde forskellige ting og sager. Og jeg strikkede selvfølgelig påskestrømper. Det her, det er Skywalker Socks. Jeg kan lige sætte den på en blogger her. Og jeg synes simpelthen, de er så fede. Det er The Woolen Hippie, der har lavet den her opskrift. Og så er det de her flæser på. De er bare super fine. Og de sidder så godt. Altså, om jeg var ambassadør eller ej, det er ikke det her, det kommer ind på. Men The Woolen Hippie, hun kan sit kram, når hun skriver en strømpeopskrift. Det siger jeg bare. De sidder vildt godt. Og det er beskrevet sådan på en måde, hvor man sådan... Det er ikke for meget, og det er ikke for lidt. To the point, og så kører man bare derudaf, og det fungerer. Og det er til at forstå. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg har strikket i Birkerbæv deres sokkebase, som nu i stedet for Vesu Soft Sock bare kommer til at hedde Soft Sock, så jeg lige. Og den her farve, den hedder Enlightenment. Det er svært at sige. Enlightenment. Og jeg synes bare, den er mega smuk. Og så er det simpelthen bare smørblødt. Altså, jeg ved faktisk ikke, om man nogensinde har prøvet at strikke i noget, der var så blødt. Og så er der nogen, der spørger, når nu det er så blødt, er det så også holdbart? Det kan jeg ikke svare på, fordi så meget har jeg ikke gået i dem endnu. Men indtil nu, spitzeklasse. Ingen klager herfra. Heroppe i flæserne, der strikker man en mohair sammen med, og jeg har valgt en tilia. Jeg var nede i vores dejlige... man kan jo komme i garnbutik igen. Jeg var nede i vores dejlige garncafé nede i Massine. Og det er bare sådan et fedt sted at komme hen. Og så kunne man jo lige... I stedet for at sidde der på nettet og ikke vide, hvad man skal, så kan man lige gå ned og lægge nogle forskellige slags mohair op og se, hvad passer bedst til. Og Ditte dernede, hun var så sød og hjælpe mig. Hun sagde, du skal have den her, fordi du elsker farver. Og hun havde fuldstændig ret, fordi prøv lige at se, hvor super fedt det ser ud sammen. Det er faktisk Arvetas Tilia, og igen i farve 255, den der hedder Limelight. Det er også den, der er her. Men her er den bare i Tilia. Og det spiller bare, hvis I spørger mig. Skywalker Socks. Fantastisk. Og apropos fantastiske danske håndfarver. Så prøv lige at se det her. Altså, hvis det ikke er motiverende at strikke, så ved jeg ikke, hvad det er. Og det er selvfølgelig Lone, A Lonely Sock Lady. Jeg havde købt et sæt af hende, som hedder Golden is the New Black. Jeg har købt 70 gram sokkesættet, og det var rigeligt for mig. Jeg har brugt til sådan et par her, med det sådan lidt kortere skaft, som jeg godt kan lide. Jeg har ja, det er jo så i kontrasten, så det kan være lige meget, men jeg har 15 omgange til min rib og 40 omgange til skaftet, hvis der er nogen, der har lyst til at vide det. Og ud af det til en størrelse 38 har jeg brugt cirka 40 gram som hovedfarve. Det ser sådan her ud, når det er vundet op. For der var nemlig den sorte kontrast med her, men så havde jeg
kom til også at købe nogle af Lones minifed, fordi de bare var mega smukke. Og så havde jeg lyst til at putte den her til, i stedet for. Sea Spray hedder den farve. Og det er stadigvæk hendes sokkebase. Jeg synes faktisk, det ser ret fedt ud. Fordi jeg kan godt se, at den her sorte, den er helt vildt flot til de her gyldne farver. Men jeg synes også, det er meget fedt med sådan lidt turkis. Jeg havde set på Ravelry et mønster, hvor der var sådan noget, det er jo sådan lidt murstensagtigt. Og jeg har ikke lavet, jeg kunne godt kigge på billedet og så sige, okay, så har de lavet så mange rækker, det er så mange omgange osv., det kunne jeg godt tælle. Og jeg prøvede faktisk også noget, der passede til, hvor jeg så slog 64 masker op, og så strikkede jeg, og så var de bare giga meget for store. Så jeg måtte trævle op, det er bare sådan åbenbart min ting for tiden. Jeg strikker helt vildt langt, og så trævler jeg det hele op igen. Så jeg får virkelig noget ud af mit garn. Så jeg travlede op, og så strikkede jeg 60 masker op i stedet for, fordi det passer bare bedre til mig. Altså 56 eller 60, det kommer lidt an på, hvad det er for en opskrift, jeg strikker. Og så lavede jeg mønstret om, så jeg har strikket 3 ret, 3 rang, 3 ret, 3 rang. Og i omgangen har jeg strikket 4 omgange, inden jeg så byttede rundt og gjorde det modsatte. Jeg kalder dem for stacked brick socks. Jeg synes, det ligner sådan nogle, ja, sådan nogle mursten-agtigt. Og nu passer de mig helt super perfekt. Der er en fish lips kiss heel, og en, hvis jeg ellers skal få fat, en bonto. Jeg kan bedst lide bonto. Nu har vi jo haft sokkebootcamp hos Charlotte by K. Og det har været mega fedt. Den kommer igen i efteråret, siger jeg bare. Do it. Det er mega lærerigt. Og så er det hyggeligt oveni. Og nej, det er ikke reklame. Det er bare begejstring. For jeg betaler det selv. og så har vi jo prøvet alle mulige forskellige. Både hæle og tæer og sådan noget. Og det er ikke fordi, jeg har afveget så meget for det, jeg egentlig havde i forvejen. Men det har været super fedt at prøve. Og så de der forskellige små tips og tricks, man får. Der har jeg sådan lidt, det kan jeg aldrig få nok af. Jeg synes, det er så fedt. Så har vi Majas Jaffelaf marts måneds strømpe her. Det er Beppe Kreas hyggesocks. Der har jeg også lavet lidt om. For det første har jeg lavet skaftet lidt kortere. Og for det andet, så har min flætning, den går ikke hele vejen ned foran. Og det er ikke fordi, at jeg synes, det er grimt. Overhovedet ikke. Det er bare fordi, det orkede min hjerne bare ikke. Det har været sådan lidt op ad bakke her på det sidste. Og jeg har virkelig bare haft brug for at bare sidde og strikke rundt og rundt og rundt. Det er ligesom det, der har været overskud til. Så jo mere jeg bare har kunne strikke lige ud og lige ud og lige ud i retmasker, jo bedre. Så den ændring blev der, fordi jeg vil bare gerne have de her strømmer, for jeg synes simpelthen, at de også er fine. De er blevet en lille bitte smule store, selvom jeg faktisk kun har slået. Ja, nu bliver jeg lidt i tvivl om, det er 56 eller 60, men enten det ene eller det andet, det kan jeg ikke huske. Men det er fordi garnet er en smule tykkere end det andet strømpegarn, jeg plejer at strikke i. Det er fra Harlow the Ugly Bunny. Og den her farve, den hedder Flamingo Island. Jeg synes, den er super fed altså. Det er en tysk håndfarve. Og når man strikker det op, altså det er da en fest. Det er da forår og sommer og fest og farver. Men det ved jeg ikke, jeg tænker sådan lidt havefestagtigt, når jeg kigger på den sådan lidt. Med kulørte lamper i træerne og sådan noget. tænk når vi må det igen. Det bliver så fedt. Og inden jeg så lige viser jer det par, som endte med at blive par nummer 21, så skal I lige se. Nu sagde jeg forkert, fordi jeg sagde marts. Det er jo selvfølgelig april. Undskyld. Fordi her kommer så marts måneds strømper fra The Handmade Sock Society. Og det er en af dem, hvor jeg ikke har lavet om på skaftet. De var
så fede at strikke. Simpelthen. Altså det var bare sådan et, hvor det var kørte, kørte, kørte. Der er en 2x2 rib her. Og så glat strik, men så lige med sådan noget, hvor det sådan lige, man tager lidt ud, og det rynker lidt og sådan noget. Og det gik bare hurtigt for mig at strikke. Altså jeg skulle ikke tænke, da jeg lige prøvede det første gang, så kunne jeg bare, og så kørte det. Og det var lige, hvad jeg havde brug for. Så har jeg faktisk gjort det. Nu skal jeg lige prøve at se, om... Og det var en idé, jeg fik, fordi jeg så, hun havde lavet kontrast til hælen og til tåen. Og så tænkte jeg, at med det her garn, som jeg strikkede lige, så passede det faktisk meget godt at lave kontrasten i den farve for det første par strømper. Og så kan jeg jo godt se, at så burde jeg jo egentlig kunne gøre et eller andet på dem her med så det sidste par strømper, så det sådan går i cirkel, men sådan tror jeg ikke, det bliver. Det kan være, jeg må brodere en lille ting eller sådan noget. Det må vi se. Fordi så har jeg nemlig gjort det sådan fra det mønster, som så har været her i april. Der har jeg lavet en kontrast med den her farve. Og vi skal lige snakke lidt om det her garn. Jeg skal lige finde det, fordi nu har jeg det som sagt herovre jo i aprilstrømperne. Det er Hedgehog Fibers. Og den farve, den hedder Pine. Det var jeg ikke sådan super tilfreds med, det er bare nødt til at sige. Og det er ikke fordi, jeg skal være sådan en bitchy bitch. Men jeg synes, altså jo, når jeg først så kom i gang og skulle strikke rundt og sådan noget. Men op i ribben, og jeg synes simpelthen, at det flosser helt vildt. Og nu er det ikke fordi, jeg sådan har strikket mega meget i Hedgehog. Men den gang, eller to, jeg har gjort det, så har jeg ikke sådan oplevet det. Men det gør, altså lige præcis det her fed. Det er bare sådan, hvor sådan... Det er som om, det sådan vinder sig op på en eller anden måde. Og man kan faktisk også se det. Vi lige prøve at se ribben på dem, jeg strikker nu. Måske kan man se det her. Jeg synes, det bliver sådan lidt løst og lidt flappet. Så, ja. Nu er de strikket, og det er jo super fint, når det så er strikket. Men man kan sige, det er jo 90% merino og kun 10% nylon. Så jeg tænker heller ikke, det er dem, der sådan er allermest slidstærke. Og så bare sådan for at være sådan lidt, jeg elsker mit land-agtigt. Vi har så mange dygtige håndfarver herhjemme, som laver noget, der er mindst lige så lækkert som det her. Så det tror jeg bare, det er det, jeg skal købe fra nu af. Ja. Så kommer vi til par nummer 21. Og det var sådan lidt et eksperiment. Og det er fordi, jeg fik jo den her fantastiske julegave fra Anne Mette, som hedder Retortøsen, ind på Instagram. Og hun sendte mig for eksempel en strømpeopskrift. Og hun har lavet en opskrift, der var inspireret af Carl Nielsens musik. Han har lavet en hel års overture. Og man kan også se, der er det her fine sådan græske mønster heroppe. Og så handler musikken om en solopgang, solnedgang, man kan selv vælge. Og så i hendes opskrift, der er der sådan noget med, at så strikker man det i sådan en blå farve, og så bruger man noget af det her tynde, fine brodergarn, tror jeg det er, fra G-uld, og så laver man sådan en fade, så der sådan kommer sol op nedgang på strømperne. Og jeg tænkte, det havde jeg ikke lige noget af, men jeg havde en masse Arveta. Så jeg skulle prøve at se, om jeg kunne lave en solopgang eller en solnedgang på den måde. Og det har jeg da i hvert fald fået gjort, kan man sige. Jeg tror, min svigerfar, han ville nok have sagt om dem her, at de er mere sjældne, end de er køn. Og det er nok tilbøjelighed til at give ham ret i, men de er i hvert fald sjove. Og det var sjovt at strikke. Jeg har lavet striberne heroppe, hvor jeg bare har skiftet lige over, og hernede på foden, der har jeg sådan, det ved jeg ikke, fedtet det lidt ind i hinanden, kan man vist godt kalde det. Så kommer det, som så ikke er så godt ved dem. Og det har ikke noget med opskrift eller noget som helst at gøre. Det er kun strikkeren, den er gal med. Fordi her er strømpe nummer 1. Sidder vældig fint på sokkeblokkeren. Her er strømpe nummer 2. Strikkefasthed har ændret sig. Jeg kan ikke fortælle hvorfor. Det kan være, fordi de har ligget lidt. Det kan være, fordi at jeg havde lyst til at strikke mere løst den dag. Who knows? Faktum er i hvert fald,
at de her strømper er to forskellige størrelser i bredden. Men altså, pyt med det. De er sjove, og de er hyggelige. Og de er faktisk også, skal jeg prøve at vise jer, de er faktisk også lidt forskellige i længden. Til trods for, at jeg har strikket nøjagtigt samme antal omgange. Så der er bare sket et eller andet der. Og sådan er det jo nogle gange. Altså, nogle gange, så laver vi noget, der er mega fedt. Og nogle gange, så laver vi noget, som er noget rent volapyk. Og så kan vi vælge at trække det op, eller vi kan vælge at sige, det er fuldstændig lige meget. Jeg kan sagtens gå med dem alligevel. Og det sidste gør jeg til dem her, fordi de er super sjove, og når jeg skal ud og lave børnemusik, så passer det helt fantastisk. Og jeg er ret sikker på, at hvis man går i børnehave, så tænker man ikke, Malenes ene strømpe, den er da vist lidt større end den anden. Nej. Pju! Jeg håber, I har lidt at strikke på og noget at drikke, fordi vi skal da vist have en tøj et eller andet nu, inden vi går videre til, hvad jeg har på pindene. Eller også, så skulle vi gøre noget endnu bedre. Lad os tage et stykke musik. For jeg har jo en dagens strikker. Og dagens strikker er faktisk en, jeg har fået anbefalet fra en af jer. Og jeg elsker jo, når I sender sådan nogle beskeder til mig. Jeg fik faktisk et rigtig, rigtig flot billede af dagens strikker, som sidder og ved at lære en anden kendt dansk person at strikke. Og dagens strikker, det er Helle Virkner. Fordi det billede, jeg fik, det er fra optagelserne til Poeten og Lillemor. Og det var Balling, der var instruktør på de film. Og så sidder hun der, for jeg kan godt huske, når jeg har set filmen, at hun sidder og strikker. Og så sidder hun og ved at lære ham at strikke, og det er et vældig, vældig hyggeligt billede. Hvis jeg kan finde ud af det og få det til at du, så skal jeg sætte det ind herop. Eller her. Vi ser, hvor det kommer ind, Henning også. Og så skulle jeg jo finde et stykke musik. Og der er jo mange ting. Altså man kan sige, Helle Virkner, så tænker jeg jo straks Elisabeth og Matador. Men jeg havde jo spillet noget fra Matador. Så er der noget Olsenbanden. Ja, der har hun jo også været med. Og ja, Poeten og Lillemor. Alle mulige film, hvor hun har været med i. Men jeg endte faktisk med at tage en, hvor hun ikke har en decideret hovedrolle. Men hvor musikken deri betyder noget i min familie. Der findes en gammel dansk film, som hedder På tro og love, og det er Astrid Wium og Poul Reichhardt, der er hovedrolleindehaver deri. Han er reklamemand, og hun er tandlæge, og det ender faktisk med, at selvom de er mere end lykkelig gift, så lader de sig skille, fordi de finder ud af, at det er godt nok dyrt at være gift, sådan rent skattemæssigt. Så tænker de, godt. Og hvordan skal man så blive skilt? Jamen, så er man jo nødt til at have en affære, for eksempel, for at det ligesom skal gøres lovmæssigt, at der er en grund til, at man bliver skilt. Og en af dem, der så kommer ind over for at sådan skulle være grunden til, at de skal skilles, det er Helle Virkner. Hun spiller, hvad hedder hun? Hun hedder Gemmer til efternavn, hende hun spiller. Det er også lige meget, hvad hun hedder til fornavn. Hun er fotomodel på det reklamebureau, hvor Poul Reichhardt han arbejder. Og først så spørger han hende så, om hun vil ligesom hjælpe ham med at være skalkeskjul, for han kan blive skilt. Og så bliver hun rigtig, rigtig sur, fordi hun går selvfølgelig ikke med gifte mænd, så det vil hun ikke høre tale om. Så bliver det skilt, og finder ud af, hvem der så kan hjælpe dem med det. Og så, da han så bliver skilt, så synes hun jo pludselig, at han er spændende. Og hun vil faktisk også præsentere ham for mor. Og han bliver helt forvirret, fordi han er jo bare stadigvæk møgforelsket i hans kone, og vil allerhelst være sammen med hende. Nå, men summa summarum er, at den sang, som de har sammen, det her forelskede par, det er Lille Du. Og hun får ham til at synge den for hende på et tidspunkt, hvor de er, før de bliver skilt, og han skal gå ud i badeværelset, for at det skal lyde bedre, og han står der og skråler løs, det er fantastisk. Og da de så skal finde sammen igen til sidst, så er det jo ved, at hun sidder derinde i stuen, og pludselig så kan hun høre udenfor, at han står og synger for hende. Og i min familie, der har vi mange gange og gennem hele vores opvækst hørt, hvordan min far, han stod nedenfor den altan i den lejlighed, hvor min mormor boede, og min mor selvfølgelig også boede, da hun var ung pige, og sang serenade for min mor. Og det har ligesom været deres sang, og jeg synes bare, det er meget romantisk, ikke?
Jeg tænker ikke, der er så mange unge mænd, der synger serenader i dag, eller så er det bare mig, der ikke ved det. Måske har vi ikke nok altaner. I don't know. Men lille du er bare en så skøn melodi. Og når man er ung i 50'erne, så tænker jeg, at den har været et af de helt store hits. Da mine forældre de havde guldbryllup for nogle år siden, så lavede jeg en aftale med en af mine rigtig gode kammerater fra Kons, om at han skulle komme og være overraskelse og synge den for dem. Og så kunne jeg også spille til. Så det var fantastisk dejligt. Og Morten, han sang helt fantastisk. Man skulle næsten tro, at han var Paul Reichhardt. Så hvis nu I har lyst, så må I meget gerne læne jer godt tilbage og lade maskerne glide fra pind til pind. Og så får I lige et stykke musik. Det er bare en skøn melodi med en dejlig tekst. Hvis I ikke kender den, så kan jeg kun anbefale jer at lige se, om den måske skulle findes på YouTube. Lyt lidt til Paul Reichhardt. Det er meget hyggeligt. Nå, jeg har jo altså også en lille smule på pindene. Men som sagt, ikke sådan helt vildt meget. Men jeg har jo fortsat med marts, april. Ej, hvor jeg vrøvler. April måneds opskrift fra The Handmade Sock Society, og de hedder Wild Bees Socks. Og det gør de, fordi der er sådan nogle fine bier her foran. Og så har jeg jo, som sagt, en lille bitte kontrast heroppe, og så har jeg hovedfarven her. Kontrasten, det var den, jeg brugte mig over lige før, fra Hedgehog Fibers Pine. Til gengæld så har jeg overhovedet ikke noget brok over for hovedfarven, som er den her. Den er fra It's Yarn, It's for Socks. Og det er en af dem, der var sammen i det der It's Your Lock. Fantastisk gul farve. Jeg håber virkelig, den går igennem til jer. Det er simpelthen bare solskin i en garnkage. Det siger jeg bare. Man bliver glad af at strikke det her. Så dejligt. Det her, det var også en af dem, hvor jeg var nået helt herned og havde lavet hælvending. Og så tænkte jeg, det kan også være, at jeg lige skulle prøve det. Og så kunne jeg ikke passe den. Fordi i det første par her, hun har jo flere forskellige størrelser. Der strikkede jeg den mindste størrelse. De passer okay, de sidder til, men det er fint. I par nummer to strikkede jeg også den mindste størrelse. Der er de faktisk sådan lige lidt store. Og så tænkte jeg, jeg slår det også bare op til den mindste størrelse i dem her. Det duede bare ikke. De var for små. Jeg synes ikke, mønstret her foran, det blev for udstrukket. Det var ikke pænt. Så jeg startede forfra og tog den midterste størrelse, og nu passer det. Så efter at have strikket, den har jo så været strikket, ja, halvanden strømpe havde jeg egentlig strikket, så bum. Så i går, der blev jeg færdig og kunne slå op til nummer to.
og har lige nået en enkelt lille bi her. Jeg strikker på pin 225, og det her, det er mine Adelaise. Dem er jeg glad for. Jeg synes, det glider godt på den. Altså, wiren er jo ikke den mest fleksible, men det er fint. Det kører godt for mig. Så dem glæder jeg mig til at få færdig, fordi der kommer jo også, en ny opskrift. Om ikke så længe må det være taget betragtning af det 1. maj morgen. De bor nede i den her projekttaske, som går vi lidt ind over strikkeslæg, men må ikke det går. Som jeg har foræret mig selv. Det er Katrine fra Ayana Fair, der har syet den, og den er bare... Den er så fantastisk. Skal jeg lige prøve at se, om jeg kan vise jer? Altså for det første, prøv lige at se noget for. Fordi at jeg gik ind, jeg har flere sådan gange kigget på Katrines hjemmeside og sådan tænkt, jeg kunne altså godt tænke mig en af hendes tasker. Og så, så skrev jeg til hende og spurgte om, hvordan og hvorledes. Og så sagde hun, det kan jeg sagtens. Det er ikke noget problem. Det kan vi bare aftale. Og så sagde jeg, kunne godt tænke mig en strømpestørrelse, fordi det er jo ligesom det, jeg strikker hele tiden. Jeg strikker strømper, så det var det, jeg havde brug for. Jeg havde ikke brug for en af de der store. Hun laver også nogle rigtig flotte store nogen. Og så havde hun lige netop lavet en ny størrelse, som hun arbejdede med. Og det var den her. Og så sendte hun nogle forskellige billeder af stof, og jeg kunne vælge og sådan noget. Så det var bare fantastisk. Og den har lommer. Jeg håber, at det kan ses. Der er en større lomme, og så er der sådan to små. Jeg har sådan lidt forskelligt deri. Og der er nogle målebånd, og en saks, og maskewire og så videre, og lidt rester og lidt halløj. Der er faktisk, jeg lyver. Der er faktisk en stor lomme og en mellemlomme, og så er der to små lommer, som man kunne også lide, hvis man gerne lige vil have en blyant eller et eller andet, eller have sin strikkepinde til at stå her i. Ej, det er smart. Fedt. Og så har den de her. Og så kunne jeg så vælge, om jeg vil have sådan et læderhåndtag på. Og så kan hun jo skrive noget derpå. Hun sådan kan stanse det ind. Prøv at se her. Så står der strik og musik. Yay! Og jeg er simpelthen så glad for den. Og jeg synes jo bare, ja. Som I nok kan høre, så guler mig. Jeg er rigtig glad for gul. Det synes jeg, det er godt for humøret. Jeg kan faktisk lide alle farver. Jeg elsker også blå og grøn og ja, pink og alt muligt. Men gul, det kan så noget, hvis det sådan er den rigtig varme gul. Det er bare, det kan altså sådan, det er virkelig sådan stråle med noget glæde, synes jeg. Så dem glæder jeg mig til at få færdig. Og så havde jeg tænkt, nu har du dem på strømperne, Malene. Nej, nu har du dem på strømperne. Nu har du dem på pindene. Så skal du ikke slå op til flere strømper. Nu skal de være færdige. Og så gik der et døgn. Og så tænkte jeg, det er godt nok også synd, at der ikke er nogen strømper på pindene til ham den høje. Og så havde jeg været et smut i garnudsalg, bare fordi jeg kunne ikke lade være. Og de havde det her. Meilenweite Brillante. Og den her farve, den hedder 1651. Og så har jeg jo strikket rigtig meget på Magic Loop her på det sidste. Og pludselig så sad jeg sådan og fik lyst til at være sådan lidt... Jeg ved ikke, om jeg kan kalde det old school, men jeg havde lyst til at strikke på strømpepinde igen. Så det har simpelthen slået op til et par strømper. Fuldstændig efter samme opskrift, som jeg plejer. Rip. 55 omgang i skaftet. Men så er jeg i stedet for at strikke en hel flap. Det havde jeg ikke lige lyst til den her gang. Så den her gang får han bare en helt almindelig fish lips kiss heel. Og jeg har vendt til helen på første strømpe. Så det er sådan, det er de par strømper, jeg strikker på, når jeg for eksempel er i online strikkeklub med de strikkeglade tosser. Det er simpelthen de mest fantastiske mennesker, og det er bare så hyggeligt. Vi mødes hver fredag aften og snakker om alt mellem himmel og jord, og griner rigtig meget, og strikker en del, og det er bare fantastisk. Og jeg krydser alt, hvad jeg overhovedet kan, for at Fanø Strikkefestival kan blive gennemført i år. For så skal vi nemlig derned sammen. Og det, jamen jeg kan slet ikke sige, hvor meget jeg glæder mig til det. Det bliver bare så sjovt. Og de her strømper, de bor nede i den her strikketaske, som jeg har fået af Anne Mette, som hun har syet til mig.
fra nogle genbrugsting. Og den er bare så fin. Og det passer helt perfekt. Både som en taske og sådan, sådan en lille strikkeskål. Den er jeg super glad for. Sidste par strømper, jeg har på pindene. Det er ikke, altså jeg har faktisk ikke engang skrevet ned nogle steder, jeg har dem på pindene, fordi det er bare sådan lidt et eksperiment. Fordi jeg teststrikkede, måske har nogen af jer set Mette Hvidtved, hun har lavet de her mine første strømper. Og dem teststrikkede jeg for en super fin opskrift med alle mulige forskellige muligheder og sådan noget. Ikke et ondt ord der. Jeg havde bare fået strikket dem, for jeg havde tænkt i det gang, jeg strikker i, det er det her. Mayflower First Class Print i den farve, der hedder 3030. Og så har jeg en Aveta kontrast, jeg kan ikke lige huske, hvad nummer det er. En af deres pinke. Jeg havde tænkt, at det skulle være Ella strømper, for hun ønskede sig nemlig den her farve. Og de blev for store. Så jeg tænkte, nå, det er fint, jeg travler bare op. Nu har jeg teststrikket, og så travler jeg op og strikker noget andet. Og da jeg så havde strikket ribben, det kunne jeg genbruge, så tænkte jeg, jeg kan også lige prøve de her pinde, som jeg har sagt, jeg aldrig nogensinde gider at strikke på igen. Fordi jeg havde jo luret sådan lidt rundt omkring, hvordan der var nogen, der sådan holdt dem, og så kunne man sådan snu om, og man kunne gøre lidt. Så tænkte jeg, det skal jeg prøve. Og jeg vil sige, det er ikke fordi, det går hurtigt. Men jeg får i det mindste ikke ondt i hænderne af at strikke med dem længere. Og så har jeg sat sådan en lille markering der, fordi så har jeg egentlig tænkt mig, hun kunne nemlig godt, hun elsker de der korte strømper også, når vi køber dem til hende. Så jeg prøver at lave et par shorties til hende. Se om jeg kan sætte en afterthought heel ind her. Jeg har aldrig prøvet det, uden at der sådan var strikket sådan en snor ind, men det finder jeg nok ud af. Så på et eller andet tidspunkt om, det ved jeg ikke, 40 år måske, så får hun sig et par strømper, der er strikket på sådan en lille bitte 9 inch, 23 cm tror jeg, den her den er. 25 er der også nogle af dem, der er. Den her, den er fra Knit Pro, og jamen, man kan se det. Den ene pind er længere end den anden. Jeg håber, I kan se det. Og det jeg gør, det er, at jeg har den længste pind derovre, hvor jeg skal strikke over på. Og så har jeg den mindste pind. Ja, man kan ikke sige en dyt. Men den holder jeg sådan nærmest bare sådan. Og så kan jeg holde lidt mere ved med min højre hånd. Og så styrer jeg det med den højre hånd, og så kører den sådan ligesom bare sådan lidt. Ja. Så det arbejder jeg på at få til at fungere. De ligger dernede og hygger sig i min strikketaske. Og nede i den, der bor også dem her. Og det er også reklame, fordi jeg har fået opskrift gratis gennem Yarnbook. Fordi lige nu, der kører de, Explore Yarnbook Designers. De har et hashtag, jeg skal nok skrive det. Hvor man kan være med i sådan en make-along. Kan man vel kalde det, fordi det er både strik og hækling og hvad de har derinde opskrifter. Hvor, fik jeg garn i næsen. Hvor man skal udfordre sig selv ved at finde en designer, som man ikke kender eller ikke har strikket noget af før. Og en af vores lokale designer, Tanja fra Nitli, jeg har kigget på, hvad hun har lavet sådan noget. Jeg har aldrig prøvet at strikke noget af hende, og så tænkte jeg, det skal jeg prøve, fordi hun laver bare nogle super fine ting. Så jeg vil at strikke hendes simple seleshorts. Fordi jeg har jo en dejlig, dejlig nevø, der hedder Karl. Og Karl, han skal da have seleshorts. Og jeg har strikket selve shortsene. De skal så godt nok lige sy sammen hernede. Og så mangler jeg at strikke nogle seler. Men jeg trængte lige til en pause, hvor jeg bare sad og ikke strikkede rigtigt, men bare strikkede rundt og rundt og rundt. Så det blev til det her tørklæde til, eller at det blev færdigt i stedet for. Jeg strikker det i Mayflower Easy Care, og det er merino 100% uld, og den her farve, den hedder 040. Så fin en blå, altså. Og den har sådan en lille bitte smule shine, og den har også en lille sådan nærmest sådan halo. Og så er der bare også sådan lidt, ja. Det er bare en super super flot farve. Den er jeg helt vild med. Så de skal nok blive fine. Til søde Karl. Nå, men inden jeg drøner videre til strikkeslik, så skal I lige have et stykke musik mere.
Og det er et stykke musik til en af mine medpodcaster den her gang. Og jeg havde egentlig tænkt, at jeg skulle skrive og spørge hende i lang tid, fordi jeg nyder bare så meget de podcasts, hun laver. Det er ved at være noget tid siden, hun har podcastet, men hun er virkelig inspirerende. Hun er en af de mennesker, som virkelig har prøvet nogle ting og kan nogle ting og har noget erfaring, som hun deler ud af og som bare er så drøninspirerende. Det er Benedikte fra Fiberfod. Og hvis I ikke har set med hos hende før, så drøn lige over på hendes kanal og kig, fordi det er altså virkelig, det er hygge. Og så skrev jeg, om hun har lyst til at ønske et stykke musik, og det ville hun gerne. Og hun skrev lidt forskelligt, og så var det faktisk sådan, at jeg fik lov til at vælge. Og det var virkelig alt muligt bredt, jeg kunne få lov til at spille. Alt muligt, det var mega sejt. Kæmpe bred musiksmag. Men vi endte på, at det nok skulle være noget sådan jazz. Fordi jeg plejer jo også sådan at se, om jeg kan vælge noget, der er lidt sådan roligt, så jeg kan sidde og slappe lidt af, når jeg spiller. Så der kommer en gammel jazzstandard, Lullaby of Birdland, i min version. Lidt halløj på mit gamle ustemte flygel. Det trænger også til en kærlig hånd. Men det er stadigvæk dejligt at spille på. Ja. Så jeg håber, at I har lyst til igen at læne jer tilbage og lade maskerne glide. Smæk benene op. Tag en god tår og drikke. Og bare nyd det og slappe af. Går videre til strikkeslik, så har jeg lige lyst til at vise jer, hvordan 21 par strømper, de ser ud, når man krammer dem. Der er der en god bunke. Jeg er spændt på, hvor mange det ender med at blive til i år. Det må vi se. Jeg har fundet mig en knirkestol, kan I høre det? Yes. Nå, jeg snakkede jo om, da jeg fortalte om strømperne til Hampton Høje, at jeg havde været i garnudsalg. Og jeg var faktisk lidt dygtig, fordi jeg købte kun 2 nøgler derude. Jeg købte dem, som Lars skal have, og så købte jeg dem her, fordi jeg tænkte, det var lidt sjovt. Fordi de indeholder 60% uld, 20% polyamid, og så har de 20% viskose, som er soja. Og det tænkte jeg, det skal jeg da prøve. Det har jeg aldrig prøvet før, så det skal jeg prøve. Den her farve, den hedder nummer 5163. Og når man sådan kigger her, så er den også sådan lidt regnbueagtig. Ja, jeg elsker regnbuer.
simpelthen ikke få nok. Så om de bliver til et par strømper til mig, eller om de bliver til et par strømper til yngste musen, det ved jeg ikke. Og faktisk, så tænker jeg, at når der er 100 gram her, så kan vi faktisk få begge to. Især når hun ønsker sig de der shorty socks. Så er det en mulighed. Jeg tror, det var i sidste podcast, jeg sad og øffede lidt over, at jeg ikke kunne finde Langjerns Magic Tweed nogen steder. Og så havde jeg set det i en butik. Og så var det jo, at søde, søde Nadia, hun skrev til mig, jamen altså, det må være mig, du har set det hos. Og det var det. Og så lavede vi en aftale om, hun tilbød simpelthen, at hun godt ville købe et par nøgler til mig næste gang, hun skulle derhen. Og så kunne jeg sende penge til hende. Og prøv lige at se her en farve, hun har valgt til mig. Jeg er så glad. Det bliver til de fineste strømper til mig, det her. Det er ikke andre, der må få. Dem vil jeg have. Det er simpelthen det lækreste spil i det her garn. Den farven, den hedder, og det er altid det der med, som jeg ikke er så god til, når det er langjerns. I får alle tallene her. Der er både en, der hedder 943.0078, og så er der også et tal, der hedder 3955. Jeg tror nok, det er det første, der er farven. Jeg bliver altid i tvivl. Og det her Magic Tweed, den hedder, hvor står det hen? Det står der. 62% uld, 18% polyamid, 10% viskose og 10% polyakryl. Ja, men det er lækkert. Nadia har faktisk også lige startet en podcast. Den er rigtig hyggelig også. Nadia Vind hedder hun på Instagram. Så kan I kigge der også. Der ligger garanteret et link til podcasten. Super, super hyggelig podcast. Det var de to. Så var det jo sådan, at det var påske. Og så Henriette fra Bajkilrik, så annoncerede hun, at hun havde lavet surprise påskeæg, hvor man fik 5 minifed, som helt surprise, man vidste ikke, hvad man fik. Og jeg er blevet lidt tosset med det der med minifed. Jeg ved ikke helt, om det er, for jeg tænker måske lidt, at jeg skal prøve at se, om jeg skal strikke tæppe af det. Hvorfor ikke det så skal være, det ved jeg ikke. Eller om jeg bare skal strikke scrappy socks. Det ved jeg heller ikke. Det ser jeg på. Men jeg har bestilt i hvert fald påskeæg. Surprise. Og det er i hendes tirilbase. 80% merino og 20% nylon. Og der er altså 5x20 gram her. De er simpelthen bare så flotte. De lækreste farver. Apropos gul, så prøv lige at se her. Jamen, det er jo helt. Så de bor i min pose med minier og ligger og venter på, hvad de skal blive til. Og apropos minier, så har I måske set på Instagram, at jeg er faldet i gryden. Og det hele, det kom så egentlig af, at der er Handmade Sock Society, så strikker jeg med i danske strømper hos Jaffelaf. Så er der vist gang i teenageren deroppe. Hvis I hører noget, der tramper, så er det bare familien. Det må vi tage med. Og så er der også The Rainbow Chronicles. Det er hos So Sweet Violet Jewels. Ja, og som jeg snakkede om sidste gang, så jeg havde også lagt sådan en række op af, hvad for nogle farver jeg tænkte, jeg skulle strikke i og sådan noget. Og så fik jeg i hvert fald bildt mig selv ind, at jeg havde ikke den helt rigtige sådan mørke lilla, der sådan skal komme der til sidst. Det var en god undskyldning for at kigge forbi hos Molly. Hun har Homespun House. Og de er jo flyttet til Tyskland. Egentlig så boede de i England. Jeg tror, hendes mand er tysk. Nej, England. Det er ikke noget brøven. USA. Hendes mand er tysk. Og så er det jo meget nemmere. Så skal man ikke betale 12 og alt muligt. Så jeg købte dem her. Det er deres soft sock base. 75% superwash merino og 25% nylon. Den her hedder Jam. Starry Night. Blackberry Jam. Og de er 50 grams nøgler. Men så havde hun jo også det her. Jeg kunne ikke lade være. Det var bare så fint. Prøv lige at se her. Der er 10 grams minier. Og den her, de her farver til sammen hedder Lo-Fi Cafe. Også på den her soft sock base. Og det er virkelig, virkelig blødt.
Ej, jeg synes, det er pænt. Scrappy socks, tæppe eller en kavle måske. Hvem ved? De dejligste grønne og ja, skønt, skønt, skønt. Og de var, da man fik dem, så fik man dem i sådan et, sådan en pose her. Det er jo en perfekt projektpose. Så er jeg med i Birk & Bergs, deres, hvad hedder det, Birthstones, deres garnklub 2021. Og hvis I ikke har set april, det har I sikkert set hos andre, men altså prøv lige at se her. Stenen i april er en diamant. Og jeg er simpelthen, jeg kan slet ikke sætte ord på, hvor imponeret over jeg er, fordi hvordan farver man en diamant? Men så kigger man på det her garn, og så tænker man, ja, det er en diamant. Og i morgen er det 1. maj, og så må jeg åbne den her. Og når det bliver juni, så må jeg åbne den her. Og jeg glæder mig helt vildt. Emerald til maj, og pearl til juni. De kan altså noget, de tøser. Det siger jeg bare. Og det kan man så måske se på mit næste køb, fordi da de havde shop-update sidste gang, så skulle jeg nok have været lidt bedre til at sidde på mine hænder. Ja. Måske skal jeg bare lade være med at sige noget, så bare vise jer det. Det her, det er Thunder Nights. Altså, jeg er vild med alt mit garn. Men den her, den er altså særlig. Altså, det ved I godt, der er bare nogle farver, der er særlige. Og for mig er det her en af dem. Der er sådan lidt rustfarvet, og der er noget lilla, og noget mørkeblåt, og lysblåt, og sådan noget. Det er afsindig smukt, det her fede garn. Det er de andre også, men for mig kan det der altså noget ekstra. Den her, den hedder guld. Og den her, den hedder dried flowers. De her to, de er farvet af Christina og Birk. Og den her, den er farvet af Nina. Nu skal jeg lige bestemme mig for, hvad jeg vil. Fordi jeg har faktisk to fede garn mere, der ligger her. Men det er den der giveaway, vi skal snakke om. Jeg tror lige, jeg viser jer de ting, som ikke er garn først. For nu er jeg jo... Jeg har strikket alle de der strømper. Og så kan jeg godt se på Lars' strømper, for han går virkelig meget i sine. At det kan godt være, at de skal repareres på et tidspunkt. Og så havde jeg set sådan en her. Darning loom. Altså sådan en lille væv til, når man sådan skal reparere strik. Og jeg har ikke prøvet det endnu, så jeg kan ikke fortælle jer sådan helt, hvordan det virker. Men det er sådan noget med, at den her, der sætter man nogle tråde på, og så sidder strikket herover, og så kan man sådan reparere det på en eller anden måde. Der ligger også nogle forskellige videoer på YouTube, hvis man gerne vil se mere om det. Det her, det er reklame, fordi jeg har købt den hos Connie ved Yarn Forward, og der får jeg en lille smule rabat, fordi vi laver samarbejde. Så har jeg købt noget, som er mega fjollet og mega nørdet. Men jeg kunne ikke lade være, fordi jeg synes, det var hyggeligt. Og man skal jo også have noget at skrive med, ikke også, når man sidder og skal tage noter og sådan noget. Der er et firma, der hedder Sixpence. Jeg tror, det ligger nede omkring Vejle. Som har lavet æsker med blyanter med forskellige tema. Og de har også lavet en, der hedder The Knitter's Necabulary. Det er jo ikke fordi, at man ikke kunne klare sig uden at have det, vel? Det er rent at skære fjol, men jeg synes simpelthen, de var så hyggelige. Der står på de her seks blyanter, en der hedder Knit Happens, Get Your Knit On, When I Sit, I Knit, Yep, Knitter's Gonna Knit, Knit Faster, Winter's Coming, og All I Knit Is Love. Vi fik også en sang i dag. Så... Det er jo ikke, fordi man ikke kan klare sig uden, men de er vældig hyggelige. Jeg har faktisk også købt et sæt til Lars, hvor der er sådan et, til fars, der er sådan et, I love you dad, og så er der sådan noget med,
tak fordi du aldrig bliver voksen, og sådan noget. Det passer perfekt på ham, fordi han er et stort legebarn, og det er vidunderligt. Det giver bare glæde i hverdagen. Og så har jeg jo, I så, den der strikketaske, som jeg havde fået. Men så har jeg faktisk også tænkt, det kunne godt være, fordi før jeg begyndte også, jeg har strikket, altid, men jeg har også syet meget, og faktisk også syet tøj til mig selv og til pigerne og sådan noget. Så tænkte jeg, så må jeg også kunne finde ud af at sy sådan nogle strikketasker. Og så, apropos de der regnbuer, så tænkte jeg, jeg skal have strikketaske med regnbuer på. Og så gik jeg ind og søgte på det. Og så kom, hvad hedder den? Stofgiganten. Ja. Og det, altså, den hedder stofgiganten.dk. Men altså, det kom fra Tyskland, men jeg har betalt ganske almindelig dansk porto. Må lige se det her. Er det ikke cute? Og så fik jeg sådan noget bånd her. Til at sætte til. Og jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal sy dem endnu, men det finder jeg nok ud af. Så jeg det her også. Det kunne jeg heller ikke stå for. Kunne jeg lige se sådan måske med noget rødt for eller et eller andet. Det kunne være lidt fint. Og så jeg det her. Og det blev jeg simpelthen nødt til at købe. Det er med amerikanske nummerplader. Og dem af jer, der har fulgt med her i noget tid, ved jo godt, at jeg... Ja. En del af mit hjerte ligger også bare i USA, siden jeg var derovre der og gå på high school. Det er bare... Det betyder meget for mig, og jeg er rigtig glad for min værtsfamilie, som jeg stadigvæk har derovre. Jeg kan godt blive trist af nogle af de ting, der sker der over nu, men der er også bare rigtig meget godt i USA. Jeg har haft mange gode oplevelser derovre. Og da jeg boede derovre, der boede jeg i Wisconsin, og det er vores nummerplade. Så det måtte jeg selvfølgelig. Det skal jeg også have en strikketaske ud af. Og der er faktisk også Texas license plate. Og det er jo skønt, fordi der bor også noget af familien. De flyttede nemlig til Texas. Og da vi besøgte dem sidste gang, der var det dernede. Hvor vi havde tøserne med derovre. Det var dejligt. Og nu til giveaway. Fordi Henriette fra Bajkilrik, hun har simpelthen været så sød at sponsere et fedt garn. Og ikke nok med at sponsere et fedt garn til jer. Jeg har faktisk også fået et. Så det er reklame. Men det ville det også være, selvom jeg ikke havde fået et, fordi det reklame også det giveaway. Der er to forskellige baser. Det her det er Tirhild-basen. Det er en 80-20-base. 100 gram løber 365 meter. Det er strømpegarn. Og den her farve, den hedder Skovsø. Så lækker altså. Og så er der den her. Siljebasen. Det er en 75-25. Og løber 425 meter på 100 gram. Og den hedder Petrol, den her. Så lækker en blå. Den her, den skal bo hos mig. Men den her, den skal flytte hjem til en af jer. Og jeg tænker, at i morgen, lørdag den 1. maj, der ligger et billede ud på min Instagram af det her. Og så kan man lige give et like og en kommentar. Og hvis man kommenterer på det billede, så deltager man i giveawayen. Ikke noget med, at man skal tagge nogen og sådan noget. Altså, det er ikke fordi, det må man godt. Men jeg tror nok, der er nogle regler, der hedder, at det må man faktisk ikke bede om. Og der har jeg også sådan lidt selv, det ved jeg ikke. Det er bare ikke så vildt med. Folk må selvfølgelig gøre, hvad de har lyst til. Og jeg kan godt forstå, at det genererer selvfølgelig måske noget mere trafik på ens profil og sådan noget. Men det, altså, det må komme på andre måder for mig. Så hvis man giver det et like og giver det en kommentar, man må skrive lige, hvad man har lyst til. Man må også gerne bare skrive hej. Eller lave en smile, eller et eller andet. Det må man selv bestemme. Så gør jeg det, at den 9. maj, det er en søndag, det er mors dag, så går jeg ind og laver sådan en tilfældighedshaløjsa, og trækker en vinder og annoncerer i løbet af dagen, som får det her helt vidunderlige fed garn. Skovsø. Ja. Jeg dobbelttjekker lige, at jeg har husket det hele. Det har jeg vist. Vi har både hørt musik, og vi har set en pokkers masse strømper og garn og alt muligt. Og stof. Ja. Tusind tak, fordi I kigger ind her hos mig.
Det betyder rigtig, rigtig meget, og jeg er bare så glad for at få lov til at være en del af det her fællesskab sammen med jer. Så kæmpe, kæmpe tak. Pas rigtig, rigtig godt på jer selv. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej, hej.